og hvordan. Og ved I hvad, jeg er bare nødt til at sige, at det virker, men det kræver, at man gør det. Jeg gik i gang i oktober måned med at kontakte, og fik faktisk solgt rigtig mange kollagen. Så hvis vi gør det, der står trin for trin, og igen, det er jo fuldstændig lige meget, de siger nej til os. Okay, selvom de sagde nej, så sagde de alligevel tak fordi du ringede, tak fordi du tænkte på mig. Så hvad gør det, at de siger nej? Okay, så fik vi den vinket af videre næste. Og det gør bare, det holder altså gang i noget, hvis det er det, man gør. Men når vi snakker kollagen, så snakker vi må jo sige en hel masse om hud og hår og negle. Men der er også rigtig mange andre, der har en hel masse sidevirkninger, når de begynder at bruge kollagen. Jeg kan jo spørge Hans Henrik til, hvordan han har det med sit knæ. Jeg havde en, hun var begyndt, og hun havde simpelthen sådan nogle stive tæer, hvor gymnastikpige havde været det i mange år. Og da hun begyndte på kollagen, så kunne hun pludselig, se, nu kan jeg strække mine tæer. Ja, det er godt at se. Mange oplever også det der med, hvis de har sådan lidt, så er det det. Og så er der rigtig mange, der kan se en forskel på deres hud. Jeg synes, det mest irriterende, det er, at der negle vokser sådan. Især med det arbejde, jeg har, fordi jeg skal have kort negle hele tiden. Så, men det er jo sådan set okay. Men igen, vi fik det materiale fra Hans Henrik, så det ligger et eller andet sted, sikkert inde på Danmark på vinderkurs eller sådan noget. Undskyld. Men jeg ved, at Hans Henrik har det. Men ellers, hvis I gerne vil have et PowerPoint, som fortæller noget omkring kollagen, så har kontoret også lavet et fantastisk PowerPoint til os. Og blandt andet, så er det, de starter simpelthen fra en ende af. Kunderne, hvad er det, de efterspørger? Jamen, hvorfor skal de tage det? Virker det? Og hvad er det bedste? Og hvornår skal jeg tage det? Og alle de der ting, det ligger i det PowerPoint. Og husk nu, en tredjedel af vores protein i kroppen, det er altså kollagen. Og 70% af vores hud består af kollagen. Og hvis man nu indtager et ordentligt produkt, så oplever man jo også, at så virker det bedre. Vi skal huske på, kollagen fra Forever, det er jo ikke kun ren kollagen, det er det jo mange andre steder. Og mange andre, de har det som pulver, som er svært at opløse. Og det Forever, det er jo drikke. Altså vi kan bare drikke den her, og så kan vi tage de der 2 tabletter om morgenen fra Infinite. Men jeg tænker også, at I skal også huske, det er jo ikke kun kollagen, der er i Forevers produkt. Der er jo også de andre ting. Der er acerola-bær, gøjebær, peperin og zink også. Og det er hydrolyseret, det vil sige, det er som hakket i bitte små stykker, så kroppen bedre kan finde ud af at optage det. Men alle de der hjælpestoffer, der er i acerola og gøjebær og peperin og C-vitamin og biotin og zink, det gør jo alt sammen, at vi får meget mere ud af det. Vi kan bedre udnytte det. Kroppen kan finde ud af, okay, det er noget, vi kan bruge. Fordi hvis vi bare præsenterer en kollagen forbi, så tænker kroppen over, hvad skal jeg med det? Det kan da bare fise ud. Det var sådan en Hollywood, som på engelsk forklaret det. Det var det, jeg forstod. Men det der er med det, når cellerne møder vores, så tænker jeg, okay, der er der en hel masse hjælpestoffer i. Det kan vi da finde ud af at udnytte, så det må vi hellere prøve. Så det kan vi optage, og så kan vi også udnytte det, og så kan vi bruge det. Og derfor er det, at det virker. Hvis I går ind og læser om gøjebær, acerola, så kan I godt se, at det er faktisk det sidste nye inden for hudpleje. Peperin. Så der er bare nogle rigtig, rigtig gode ting i det her. Yes, men det var det, jeg havde. Og har vist 5 minutter med, men dem skal jeg ikke bruge. I love my